Vågner du også hver morgen, går ud og kigger dig selv i spejlet og tænker: nej, hvor er jeg grim. Ad, jeg vil ønske, at jeg kunne farve mit hår, så vil jeg blive toplækker, ligesom Max. Men der er noget, der stopper dig for at farve det. Det kunne være dine forældre. Eller en anden person, som står dig nær. Så er det godt, at Max Intercorp Industries er her for dig. Nemlig med den splinter nye YOLO Swag Spray. YOLO Swag Spray er lavet ud af plast, slangegift og alle dine andre vigtige vitaminer. Siden jeg begyndte at bruge denne her spray, har mit hår aldrig været så flot, siddet så godt. YOLO Swag Spray. Bare spray det på dit hår, inden du skal sove. Så snart du vågner, vil du have dit drømmehår. Og der er ikke noget, dine forældre eller nogen anden kan gøre ved det, fordi det sidder nemlig i, indtil du dør. Det ændrer ikke på, at du får smæk af dine forældre, men derfor hedder sprayen jo Jonas Wax Spray. YOLO Swag Spray og Max Intercorp Industries er ikke ansvarlig for nogen form for døende kunder, samt kunder med helbredsproblemer eller 3. verdenskrig. Fordi det er ikke en spray, der findes i virkeligheden. Jo, alle sammen. Jeg skulle lige til at sige velkommen til den her video. Det er jo ikke velkommen til den her video, det er velkommen til afslutningen af denne video. Jeg tænkte lige, jeg vil forklare jer, hvorfor jeg faktisk helt rigtigt havde farvet mit hår. Der er ikke noget stort. Jeg tænkte bare, at det her anden brune lort, det var simpelthen alt for kedeligt. Alt for kedeligt. Overhovedet ikke mig. Så jeg tænkte, der skulle simpelthen ske noget. Så jeg farvede mit hår, og YOLO Swag. Yes. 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 Vi ses i min næste video, og husk på YOLO Swag.